Det er rigtig godt, når man skal starte med at køre cykelløb i foråret, at man på en eller anden måde ikke har lagt helt stille på det hårde arbejde hen over vinteren, så kan det godt nok blive en hård start, når man skal til at starte op på det. Så man kan bruge det til rigtig meget i forhold til ens landevejssæson om sommeren også i hvert fald. Ja, helt sikkert. Og så kan man også bruge det til at opbygge noget motivation. Det her med at køre cykelløb, hvad skal man sige, hen over vinteren, det giver også noget sult til at køre løb på landevejen, og det her med at konkurrere hele året, for ellers så kan det godt blive en lang vinter. Og ja, det her med, at du er vant til at presse dig selv, det gør så også, at du kan lægge et ekstra niveau ovenpå ude på landevejen, og blive en endnu bedre cykelrytter der, hvis det er der, du primært kører. Det bedste ved at køre e-cykling, det er, at man får noget konkurrence og noget sjov i en specielt hen over vinterperioden, hvor der normalt ikke er så meget af det. Så man bliver ligesom på en eller anden måde holdt til ilden, i stedet for bare at gå helt i dvale. Jamen, den nemmeste start på at køre e-cykling, det er jo, at man får selvfølgelig først og fremmest fat i en home trainer. Og så skal man sørge for at have en eller anden form for blæser, så man bliver kølet en smule ned, for ellers så bliver det en meget, meget varm omgang. Og så er det sådan til ellers at prøve at tilmelde sig et løb eller køre nogle træninger inde på Swift. Og så bare tage det i stiv arm. Man skal nok regne med, at de første stykke tid får man rigtig meget tæsk. Også fordi der er en del i at lære, hvordan man kører. Men det kommer sådan lidt stille og roligt, når man først kommer i gang. Jamen jeg tænker, man skal starte stille ud. Altså om det er en dyr cykel, en billig cykel eller en dyr home train eller hvad det er, så er det bare at komme i gang. Og så så lære undervejs. Det er svært at lære at køre cykelløb, men man skal ikke give op. Ligesom ude på landevejen, så fortsæt, og så bare nyd, at det er mega effektiv træning, og så bliver man forhåbentlig grebet af det, og så kan man opgradere udstyret undervejs og det hele. Jamen, man skal have noget let på. Det kan godt give mening til at have en svedtrøje eller en cykeltrøje på, fordi den ligesom opsamler noget af den sved, man producerer, så det hele det ikke bare pøser ned på gulvet. Så det er ikke nødvendigvis altid bedst at sidde i, kan man sige, bare overkrop, men det kan man også. Men noget af det vigtigste, det er faktisk at have sådan et håndklæde, som man lige kan tørre sved af med, så man ikke bliver fuldstændig søbet ind. Jamen, mit vigtigste grej indenfor, det er næsten blæseren, fordi hvis jeg ikke har den, så kører jeg fuldstændig over. Det er noget af det allervigtigste, det er at blive kølet ned. Man kan sige, det kigger man rent performance-mæssigt på det, så noget af det, som gør, at man taber, kan man sige, effekt, eller går ned i det, at man overopheder. Så det er virkelig vigtigt, at man får kølet ned, også at man sørger for at få luftet ud i rummet, inden man starter, så det er koldt ved starten. Men det der med blæserne undervejs, det er altafgørende. Jeg tror også, det er en af de fejl, mange laver, når de starter på Swift, det er, at de kører uden blæser og føler, at de har fået en mega god træning. Men i virkeligheden er de bare kogt over, lidt ligesom man ser folk gøre ned i spinningslokalet, Så køb en blæser eller have vinduet åbent, gør et eller andet for at køle sig ned, eller så kører man i hvert fald over. Det er stensikkert. Jamen, jeg bruger e-cykling og primært Swift og vinteren til at få noget effektiv træning. Jeg bruger det et par gange om ugen, kører nogle løb, og bruger det også, hvis det er rigtig dårligt vejr udenfor, så må jeg indrømme, at jeg er blevet for gammel til at køre på de kolde, våde veje, så effektiv træning om vinteren, holde formen rigtig høj. Det er meget det samme for mig. Fordelen ved Swift er det, at man kan få masser af kvalitet på kort tid. Så det er meget godt supplement til at køre i lidt længere tur udenfor, så ligesom lige få brændt lidt mere af, når man er på hometraineren, så man også holder lidt af sin VO2 max ved lige. Ja, man skal sørge for at komme ned i god tid til sin pain cave, og så jeg bruger omkring 20 minutter på at varme op. Min egen protokol er med at rulle ind 10 minutter, og så køre sådan en, hvad kan man kalde det, progressiv interval, altså hvor du starter blødt ud, men ender op i der, hvor du har det hårdt og sveder godt, så ligesom på at varme systemet op. Fordi et Swift-løb, det er 1, 2, 3, og så er det bare derudad. Så kommer du ned 3 minutter inden starten, lige efter du har puttet ungerne, og så kommer du til at sidde med pulsen helt op i halsen, og det er ikke en god oplevelse. Altså, har du spist godt nogle timer før aftensmad, eller sådan noget, så kan du godt klare dig, hvis det er en times løb. Men bare på en time, fuld gas på Swift, kan du godt nå at tømme en stor del af din kulhydratdepoter. Så en gel halvvejs eller en gel inden start er ikke dumt, eller lidt sukker i dunken, det kan man altså komme langt på. Jeg vil sige, skal man sådan bare glide med i feltet, så i den første tredjedel, faktisk lidt ligesom ude på landevejen, og så for at være midt i feltet, det kan man selvfølgelig ikke styre med avatar, men det er der er mest slag, kommer man ned bagved.
så skal man ligge og lukke de her huller, når folk bliver sat, og det er et hårdt sted at være. Så midt i feltet, og det er også der, man ligesom kan lægge an til nogle angreb og bygge noget fart op, og så komme med det her svung, som er godt at få i Swift, som man ligesom kan få noget fart med ude i udbrud. Ja, man kører som hold på Swift, minder sådan set meget om at køre som hold på landevejen. Det handler om, at man skifter til et angreb af. Det handler om, at man kan også bakke af fra hinanden, altså prøve at sænke farten i feltet. Så det er faktisk mange af de samme dynamikker. Man kører jo ikke på samme måde frem og giver hinanden lag, som man gør på landevejen, men man udnytter ligesom hinandens kræfter til at sætte pres på de andre. Det bedste Swift-hack, det er at prøve at køre udefra, og så bare sidde og vente på spurten. Der er kommet nye måder, hvordan feltet fungerer, så man kan faktisk lidt nemmere komme i udbrud. Så det er bare at prøve at give den gas, og også turde dø med støvlerne på. Ja, mit hack har altid været at sidde nede bagved og vente på spurten, men ja, det er jo det Swift, de prøver at undgå, at man kan det, så jeg skal også til at finde nogle nye tricks frem, så det kan jeg bruge den her sæson på at finde ud af, hvad det skal være. Jamen, det er en lille smule, kan man sige, sværere at sidde på hjul. Man bliver suget lidt mindre med i feltet, end man gjorde tidligere. Specielt for et par år siden, der var det meget næsten givet, at det endelig en spurt, fordi at der var så meget draft, som det hedder, altså, der var så meget læg i feltet, hvor det blev lidt anderledes nu, og man kan lidt nemmere komme væk fra feltet, og de ikke helt suges meget tilbage, som man gjorde før. Jeg tror, de prøver at simulere virkeligheden lidt mere, der med, at kører der et lille udbrud, så skal de træde nogenlunde det samme som et felt, hvor før i tiden, ja, som Muff siger, der bliver man bare suget ind. Så sådan rent sportsligt er det blevet federe at være en del af, og hvis du ikke er sprinter som ryttertype, så kan du lige pludselig også begynde at vinde cykelløb. Jamen, power-ups, det er jo en mulighed for at få en fordel over sine konkurrenter på nogle bestemte tidspunkter. Så man skal starte med lige at sætte sig ind i, hvad de forskellige power-ups gør. Og så gælder det om at bruge dem, men det kan også gælde om at vente med at bruge dem, til de andre ikke bruger dem. Så man nødvendigvis ikke bruger, kan man sige, den samme power-up som alle på samme tid, men måske faktisk gemmer den til et tidspunkt, hvor man kan gøre lidt mere skade ved de andre ved at bruge dem. Ja, jeg tænker, det afhænger meget af ruten. Er det en meget bakkerute, så er den her fjer, der nok er den bedste. Er det en flad spurt, så handler det selvfølgelig om at have den her aero-power-up til sidst, fordi det giver det ligesom en fordel i spurten, så det er de her elementer, Swift har lavet for at gamificere det lidt, og det er noget, man kan udnytte. Altså, i det niveau, vi kører på, der skal man have en power-up i finalen for at have en chance om sejren, så det er både held, og så også at køre klogt.